Har du problemer med skadenegle? Så har jeg løsningen her. Herom, slut med skadenegle. Herom, slut med skadenegle, reparerer intensivt skadenegle og er yderst velegnet til brug efter fjernelse af kunstige negle. Neglene næres og fugtes, hvorved deres struktur bliver meget bedre. Slut med skadenegle kan bruges hver dag, indtil neglene er blevet raske. Serummet påføres de ulakerede negle. Med pipetten er det muligt at påføre en dråbe per negl. Masser serummet ind i neglepladen med fingrene. Påfør helst slut med skadenegle, før du går i seng, så serummet kan trække ind i nattens løb. Ved stærkt beskadigede negle anbefales en kur på 14 dage. Med Herom, slut med skadenegle, reparerer du skadenegle. Herom, skønhed ligger i dine hænder.